I må godt lige prøve at forklare, hvordan går det? Det går rigtig godt. Jeg har fået en slange, er den ikke sød? Jo, det er, jo, jeg ved ikke rigtigt. Er den farlig, eller? Det tror jeg ikke. Nej. Den virker meget chill. Jeg er lidt vild med den. Den er du vild? Ja. Du ikke? Den er meget blød, vil du prøve at røre? Ja. Den er rar, ikke? Den er ikke varm blodig, den må være kold blodig. Nej, men den er helt vild. Har du ikke lyst til at have sådan en? Nå. Du er ikke bange for krybdyr? Nej, den slags? Ikke. Okay. Jeg tror, jeg elsker stort set alle dyr. Ikke så glad for edderkopper, men jeg arbejder på det. Hvilken rolle spiller sådan noget i filmen? Har du set den? Jeg har ikke set filmen endnu, men jeg har jo læst bogen. Okay. Jeg er kæmpe Hunger Games fan. Hvad handler det der om med den der slange der, tror du? Men så spoiler jeg jo noget. Må jeg det? Nej, det må du godt. Okay, der er nogle genetisk muterede slanger, som bliver sat løs i arenaen, som ligesom angriber de her... tributes. Aha. Og så det President Snow gør, jeg håber ikke nogen hører efter, så spoiler jeg. Ja. Han lægger noget fra Lucy Gray ned til de her slanger, inden de kommer ind i arenaen, så de genkender hendes duft. Så de altså ikke angriber hende, for de angriber kun dem, hvor de genkender deres duft fra deres hjem. Ah. Så der er en grund til, at der er slanger. Så det vidste du godt, og derfor så er du simpelthen... De genkender min duft, du er venner. Fint. Tak skal du have.